Man kan gøre det på flere forskellige måder. Altså, man kan gøre det ved at have det, jeg kalder for en åndelig fitnesspraksis. Det vil sige, at man mediterer, for eksempel. At man, om jeg så må sige, øver sig i at bruge enhver lejlighed i løbet af sin dag til lige at falde i stavere. Og ikke bare falde i stavere og sidde og glo ud af vinduet. Det er et godt udgangspunkt. Det er et rigtig godt udgangspunkt. Ikke? Også fordi så slapper bevidstheden af, og man får kigget ud i det fjerne. Men tit så breder man også naturligt bevidstheden ud, og man får ligesom, man slapper bare af, og man er bare, ikke også? Så hvis man gør det på en bevidst måde, hvor man også man mærker selve den her helt enkle følelse af, jeg er, eller bare være. Bare et sekund, ikke også? Det er lidt ligesom, du er på løbebåndet, ikke også? Og du er lige startet, og du løber. Og så tænker du garanteret, nej, det her, det får man da altså ikke bedre af. Så kan man også godt have det med meditation, altså med den her praksis i starten, fordi det føles ikke ret meget. Altså jeg opnår måske lige et sekund eller tre sekunder, og så kører sindet rundt igen, ikke også? Men det er nok. Altså man har faktisk råd til at tænke et minuts tid mere, og så tager man lige et øjeblik mere. Sådan hvor man lige falder lige ind, mærker selve den helt enkle følelse af, jeg er fuldstændig enkelt. Og jo mere man kan slappe af, jo mere man kan falde stavere, jo mere man sådan kan brede bevidstheden ud. Jeg håber, at det gav mening, de der par eksempler, jeg gav med sådan at gøre bevidstheden bred, ikke også? Kan I mærke, det er faktisk nemmere ikke at falde i med tankerne, når man breder sig ud. Det bliver, sådan, det bliver mere afspændt på en måde, ikke også? Og så en ting, som også er ekstremt vigtigt, eller effektivt, kan man sige, i forhold til at komme ind i den der enkle følelse af at være, det er at gå igennem hjertet. Forstået på den måde, at når vi kontakter det her sådan naturligt velmenende sted i os, nogen vil kalde det hjertet, eller kærlighed, men altså, hvis vi bruger ord som kærlighed og hjerte, så får vi nemt sådan lidt sentimentale associationer. Det er derfor, jeg kan godt lide det der udtryk, det velmenende sted, fordi det kan vi alle sammen forstå. Det er et naturligt venligt, et velmenende sted i os. Det er ikke sentimentalt. Det er bare enkelt. Hvis vi kunne nogen af jer mærke, at når vi læner os ind i det der meget velmenende sted, så det er ligesom, så kommer vi tættere på dem, vi er. Vi kommer tættere på sådan selve følelsen af bare at være. Ikke også? Fordi kærligheden, ikke også, i den usentimentale forstand, altså velmenheden, den kærlige, naturlige venlighed som sådan, er, hvem vi er. Kærlighed er ikke noget, vi hverken giver eller får. Kærlighed er vores natur. Altså hvis vi mærker dybt ind i selve grundsubstansen af den der følelse af, jeg er, så opdager vi måske til vores store overraskelse, at det er en følelse af kærlighed. Den har jeg prøvet i 50 år for ud af min kæreste. Men, og så er den lige der. Nu har jeg noget at dele med min kæreste i stedet for noget at forvente udefra. Ikke? Så for at svare dig kort. Fald i stæver. Bred bevidstheden ud. Så mærk det allermest velmenende sted inden i dig. Og lad det sådan bare være en måde sådan at give slip ind, ligesom læne dig. Forstår du det, når jeg siger, at læne sig ind i selve den her helt enkle følelse af bare at være? Hvis vi praktiserer det sådan i løbet af dagen, så man står alligevel og venter på bussen, hvorfor ikke lige falde ind? Man sidder i kø på motorvejen, hvorfor ikke lige falde ind? Har vi ikke udkast eller så. Faktisk så har jeg hørt, at man behøver ikke at sidde i kø, man kan også stå i kø. Ja. Jamen prøv at lægge mærke til, køer, de kan det der. De står, altså en ko, den står godt plantet på fire, og øjnene, de vender ud til hver sin side, den laver sådan. Og faktisk så bruger køerne sådan et
et zen-udtryk, I ved zen-buddhismen, når man virkelig har fanget det og nået helt ind i sin essens og blevet såkaldt oplyst og så videre, så spørger zen-mesteren, hvem er du? Og så siger man, mu. Det er det korrekte svar, ikke også? Det kan køerne allerede. De udvider bevidstheden. De er grounded, godt plantet. De tænker ikke over så meget. Så siger de, mu. Så det er en måde at komme mere ind i sin essens på. Og det er lidt ligesom buddhisterne også siger, ikke fordi jeg er buddhist, altså jeg er mere sådan vestlig i min spiritualitet, men man kan lære rigtig, rigtig meget af buddhisterne. Buddhisterne siger, at det at have de der øjeblikke af fordybelse ind i sin essens, ind i væren, det er lidt ligesom, at man samler dråber i en spand. I starten ser det ikke ud af meget. Men efterhånden, som man gør det, altså det er ligesom, man får samlet dråberne sammen. Altså man får de der øjeblikke af væren. Efterhånden bliver det til lidt vand i bunden af spanden. Det vil sige, at man kan være der lidt mere. Og efterhånden så bliver man mere stabil i at kunne være der længere tid ad gangen. At blive hjemme og leve mere ud fra. Og så vil man opleve på tidspunkter, at man får såkaldte satorier, for at bruge et buddhistisk udtryk, når vi nu alligevel er i den boldgade. Det vil sige, at vi får nogle gennembrud, hvor vi det er ligesom, vi får nogle glimt ind i en ny dybder af væren, altså, som er mere og mere vågne, som er mere og mere empatiske eller kærlige. Og på et tidspunkt, og igen, hvis vi har en god praksis, hvor vi sørger for at, ligesom at få os lænet ind, så efterhånden så får vi, hvad man kunne kalde for initiationsoplevelser. Det vil sige, at der kommer nogle gennembrud, hvor vi ligesom vågner mere permanent op, og hvor det i stedet for at være nogle tilstande, som vi sådan ved et tilfælde oplever en gang imellem, eller kun oplever, når vi sidder og mediterer, eller er på retreat, eller på et eller andet spirituelt kursus, eller noget af den stil, så pludselig så bliver det en del af vores hverdag, fordi vi rykker ligesom til et nyt, mere permanent niveau af vågenhed. Yes. Og sådan som jeg oplever det, så er det uendeligt, altså man kan blive ved og ved og ved og ved med at vågne op til sin essens. Så det er en måde at gøre det på, at lave noget åndelig fitness. Ikke også? Og en anden måde, det er, at vi rent faktisk bruger hinanden. Altså, hvis der er andre mennesker, som også husker det der med at være, eller hvis der er mennesker, som er vågnet lidt mere op end os selv, for eksempel, så kan vi resonere med dem. Altså, i mødet med dem kan vi... Hvis jeg nu møder et andet menneske, som er mere vågent end jeg selv er, som virkelig hviler endnu dybere ind i sin egen essens end mig, og jeg er fuldstændig åben over for den person, og jeg tør være i kontakten, og jeg ovenikøbet samtidig giver mig selv lov til at mærke min væren, samtidig med at jeg tør være fuldstændig åben i mødet, så vil jeg opleve, at der vil ske en naturlig transmission. Det vil sige, det er som om den anden slår en stemmegaffel an, og noget min stemmegaffel, min væren, resonerer med. Det vil sige, at jeg kan få adgang til noget, som jeg ikke ville få adgang til, hvis jeg bare sad for mig selv og mediterede. Det er som om, der sker en form for transmission. I virkeligheden bliver der ikke overført noget, men det er som om, der bliver sat en svingning i gang, som resonerer i mig. Ikke også? Så vi kan hjælpe hinanden på den der måde ved at vi hjælper hinanden med at resonere, og at vi på en måde transmitterer væren til hinanden, at vi formidler det igennem, at vi virkelig er hjemme selv. Og så vil mennesker omkring os, de vil mærke det, ikke også, at de slapper mere af i vores selskab. De kommer noget vågner naturligt i dem. Så vi kan både have sådan en åndelig fitnesspraksis, også hvor vi mediterer, hvor vi husker det der med at falde ind i vores essens, og samtidig så kan vi sørge for at omgive os med nogle venner eller en mentor eller nogle mennesker, som virkelig er der. Så vi kan svinge med. Vi kan lægge os på hjul.
Forstår I, hvad jeg mener? Det er egentlig, vi gør det jo alligevel hele tiden, men det, vi tit resonerer med på, det er folks negativitet, eller deres dårlige stemning, eller deres negative energi. Ikke? Kender vi ikke det? Vi møder en ven, og vi kan mærke, at man siger, hold kæft, hvor bliver jeg tung i vedkommendes selskab. Den anden transmitterer negativitet, eller tyngde. Eller, ikke? Og nogle mennesker, når vi møder dem, så kan vi mærke, at vi har nemmere ved at rumme os selv og acceptere os selv, fordi de er så medfølende, naturligt. Ikke det der New Age sentimentalitet, men virkelig sådan en hjertelig åbenhed. Ikke også? Og så kan vi mærke, at det er som om, de transmitterer det, og vi slapper af, og vi bliver mere venlige over for os selv, fordi det vækker vores egen empati. Så det er to måder, som jeg tror er ekstremt vigtige for at komme mere permanent ind i vores essens, det er, at vi har en meditativ praksis, altså, som indebærer, at vi husker, jeg er. Altså, vi husker vores væren. Ellers så virker det ikke. Vi kan jappe et mantra i 25 år, uden nogensinde at meditere. Fordi det, der gør det til meditation, det er, når vi mærker selve vores væren. Altså, selve oplevelsen af, jeg er.